Jamen, velkommen til Danmarks Fotomuseum i Herning. Det er landets eneste af sin slags, der viser den fototekniske udvikling. Fra kameras udvikling af historie og filmens udvikling af historie over mørkekammer til de levende billeder. Og vi har også et fotogalleri, som viser slutresultatet af den her fotografiske proces, hvor vi viser moderne fotokunst. Danmarks Fotomuseum er grundlagt af en tidligere fotohandler her fra byen, Sifra Løvstad, som havde en rigtig, rigtig stor privat samling af alt muligt fotografisk tilbehør. Og i 1984 blev så Fotomuseet grundlagt med Sifra Løvstad som den første leder af museet. Han donerede samtidig sin private samling til den selvejende institution, og efter få år der blev Nationalmuseets fototekniske samling også placeret her som en placering. Eller hvad vi skal kalde det, en deponering. Og sidenhen har vi fået beriget samling med utrolig mange gaver, både af nutidige ting og ældre ting. Vi siger sådan set ikke nej til noget som helst. Dog har vi lidt forbehold med mørkekammerudstyr i øjeblikket og smalfilmsoptager og smalfilmsgengiver, fordi det har vi altså rigeligt af. Men det vi viser i museet, den tekniske afdeling, det er jo kameras udvikling af historie. Det er den korte historie. Den lange historie, det er, at det er filmen. Kameraet er ikke nogen opfindelse. Man er kendt til billeddannelse og kikkert og briller og mikroskoper og så videre. Alt inden for optik. Man har bare ikke kunne få det til at hænge fast på et medie. Så det er filmen, der er en opfindelse. De første fotografier, eller de tidligste, kalder man daguerreotypier, som er taget med sådan et kamera her. Det er egentlig et udgangspunkt i det, man kalder kamera obscura i tegnekamera, som man også har kendt. Altså for at kunne afbilde noget, men at få tegnet det ned. Men der er så to franskmænd, der finder ud af en proces, hvor at sølv i en kemisk forbindelse viser sig at være lysfølsom. Og så har vi de første billeder. I begyndelsen af eksponeringstiden, altså den tid, hvor filmen får lys, den er mange, mange timer. Men ganske hurtigt får man reduceret den tid til flere sekunder. De tidligste fotografier kaldes daguerreotypier efter en af opfindelsernes hovedmand, Louis Daguerre i Paris i Frankrig. Og den proces er unika proces. Det vil sige, at der findes kun det ene billede. Det billede, som man ser, det har været i kameraet og befundet sig i det lokale, hvor de portrætterede har været. Det er sådan lidt af den store vingesus, efter min mening, hvor det nye moderne medier i dag med digitale billeder jo suser rundt i net og så videre og computerne og har aldrig fået den sjæl, som de tidligste billeder har. Efter daguerreotypi-processen, så kommer negativprocessen, som nogle af os nok kender, hvor vi har et negativ, og så kan der laves mange billeder. Problemet var jo med daguerreotypi-processen, altså de tidligste billeder, at skulle man lave flere billeder, så skulle man have hele den kemiske proces om igen. Men med negativprocessen, der bliver det rigtig, rigtig nemt, og der kan laves rigtig mange billeder. I starten er det en meget kompliceret kemisk udgave, man arbejder med, men ret hurtigt finder man ud af at lave en proces, som gør, at det kan de lysfølsomme plader, som man kalder dem, glasplader, bliver lavet på fabrikker, altså forproduceret. Og så går det lige pludselig meget, meget stærkt med at tage billeder. Og så udvikler filmen sig i den retning med, at den bliver mere og mere finkornet, den bliver mere og mere lysfølsom, og den bliver mindre og mindre i selve formatet. Og kameraet udvikles i samme øje med. Og hvad der så kører foran den ene eller anden, det er sådan lidt svært at gisne om. Men det er filmen, der er en opfindelse. Og en af de store milepæle i historien, det er jo en herre over i USA, det her George Eastman, det er ham, der grundlægger Kodak. Han opfinder en form for tidlig plastik, celluloid, hvor man kan lægge den lysfølsomme hænde på, og det vil mindske vægten med alle de her glasplader, man slæbte rundt på. Så filmen bliver bøjelig og er i en rulle. Og det er jo egentlig det, der ligger til grund for vores dages
ikke vores digitale kamera, men de sidste analoge kamera, som så igen ligger til grund for det digitale medie. Vi er nu kommet frem til vore dage, hvis vi kan kalde det det, altså 1980'erne, hvor plastikken får sin indtog, hvor Kodak har lanceret pocketkameraet og diskkameraet, hvor vi alle sammen får autofokuskamera og automatisk lysmåling og en rivende udvikling. Vi er også derhen i den periode, hvor vi begynder at blive træt af fotografere, fordi vi slæber rundt på en fototaske med kamera og tre objektiver, vinkelgreb og sort-hvid og farver og filter osv. Så derfor skifter man ud i 80'erne til de her nye plastikkameraer. Og derved bliver kvaliteten ringere, fordi den er det optimale i et spejlerflexkamera. Men altså, det accepterer vi, og grunden det er, at man kan få et mindre kamera og have det med altid og med på ferien, og det vejer ikke så meget. Og det fører så videre udviklingen frem til 90'ernes kamera, som stadig er plastik med lange zoomer og plastiklinser, og kvaliteten bliver ringere og ringere. Og så bliver vi egentlig træt af at få ferie, fordi jamen, det er jo ikke så godt som det, vi har. Samtidig i 90'erne, der begynder den digitale udvikling med og især med mærker som Kodak, som er en af de første, som laver digitale kameraer. Og vi kan se nogle her, som har i 1996 0,4 megapixel, altså det er noget, der vil noget. Eller 0,8 megapixel i 98. Men kvaliteten på de første digitale billeder er meget, meget dårlig. Folk kan printe dem ud derhjemme på deres printer. Man har jo computeren, så man kan smide filerne over i og så printe ud. Og man kommer med nogle billeder, som er grønne og kornede og ser frygteligt ud. Men man er meget stolt af dem. Så det er den spæde barndom for de digitale medier. Det er der i 90'erne. Selvfølgelig er der foregået en rigtig, rigtig stor udvikling forud. Og nogle af kamerafabrikanterne tror ikke på det, fordi de har tjent styrten med penge på det analoge produkt, og så kommer der digital, som er endnu ringere end det analoge. Så det tror de ikke på, men mange af dem sover i timen og kommer ikke med på vognen med udviklingen af et digitalt kamera. Foruden den tekniske samling, så har vi også et fotogalleri, hvor vi viser moderne fotokunst. Og den udstilling, vi har i øjeblikket, det er en censureret fotoudstilling, landets eneste censurerede fotoudstilling, der hedder Til Kanten. Det er et tema, som vi har kørt tre gange nu. Og hvad er Til Kanten? Jamen, det er op til den enkelte fotografs måde at opfatte det på. Der er indleveret 330 billeder denne gang, som er bedømt af en jury på tre dommere, som har kigget på billederne med den respekt for fotografens udtryk, at det er hans vurdering af Til Kanten. Og ud af det har man så valgt 64 billeder, som vi kan se her i galleriet. Det viser et godt udsnit af den bredde og den dybde, der er været af det indleverede materiale. Og hvad er Til Kanten? Så jamen, det er op til den enkelte beskuer jo at afgøre det, hvad man synes er til kant. Vi har som undertitel på Til Kanten, det er forunder begejstring. Forunder uden at farve. Der er ikke nogen facitliste på det. Som man kan se på alle billederne, så er det jo vidt forskelligt fra landskaber til sociale skildringer til abstrakte billeder. Folk har virkelig eksperimenteret. Der er selvfølgelig en rigtig, rigtig stor bredde inden for det emne, og man kan have sine favoritter. Og det har man selvfølgelig også lov til at have. Jeg har mine egne, og dem vil jeg gerne offentliggøre nu. Et af de billeder, som jeg synes
er rigtig, rigtig godt, det er billedet her, som er taget af Else Marie Vestergaard. Og hvorfor er det godt? Ja, hvad er et godt billede? Et godt billede i mine øjne er et billede, som stiller en masse spørgsmål og sætter mine tanker i sving. Hvad sker der her? Hvem er det? Og hvorfor er det lavet? Og hvad forestiller det? Og det giver det her billede anledning til en hel masse spørgsmål for mig. I det, jeg kan se, at det er en persons silhuet, men der ligger en hel masse inden i silhuetten og udenom, som er noget gren eller noget græs. Og den her svage, pastelgrønagtige farve, det gør det til en af mine favoritter. Det er selvfølgelig subjektivt, det med billedvurdering. Heldigvis, hver har sin mening. Der er alt muligt imellem hinanden, altså farvebilleder og sort-hvide billeder. Hvis vi prøver at tage et andet favoritbillede af mine, det er et sort-hvide billede, som har en svag tone. Det er taget af Peter Madsen. Og det forestiller en motorvejsbro med nogle lygtepæle, men så spejlet det omkring midten, så at billedet gentager sig på begge sider af midteraksen. Og så har man multipliceret billedet, altså det er måske gentaget 5-6 gange og lagt oven i hinanden. Det synes jeg, det giver en helt anden og ny vinkel på det. Et farvebillede, som også er lidt anderledes, det er taget af Juan de Dios. Det er et billede, som er meget uskarpt, og igen, det sætter nogle spørgsmål i gang hos mig. Hvad sker der her? Hvem er det? Der er masser af personer på billedet. Når man ser personer på billedet, så er det først, man tænker, er det nogen, jeg kender? Det kan man så ikke lige sige på det her billede, fordi det er uskarpt. Men det sætter mine tanker i gang. Hvad er det, der sker her? Jeg ved, at det er taget op på grenen på Skagen, og det er sandormen, der holder i baggrunden. Og så sætter det nogle nye tanker i gang. Et billede, som har vundet meget stor popularitet hos publikum og også hos undertegnede, det er det her billede, som Michael Knudsen har forfærdet af nogle togstammer, som står ude i tog og har belysning ned over sig. Det er rigtig, rigtig flot, og der er mange af publikummerne, der har sagt, at de får flere forskellige billeder ud af det, afhængig af, hvor man står og kigger de her røde lygter fra togene af. Står man til venstre eller til højre, så giver det et andet indtryk. Det er nok publikums favorit, vil jeg sige. Stamfaren til al den digitale teknik, vi render rundt og bruger i dag, det er et tysk kamera, det her Leica. Det er produceret ud fra den filmen, som man brugte til de levende billeder, altså den perforerede film, som man putter i et lille kamera og har opfundet et godt optik, vi ser det her i den her monitor, og får et negativt format, det hedder 24x36mm, analog kalder vi det i dag jo, men det er på filmbase. Og den ligger så grund til stort set den udvikling, der har været til i dag, i det man senere hen bruger formatet i det, man kalder full frame kamera i dag i digital, men også har halveret formatet i det, der hedder APS-format, som var en tidlig forgænger analog til det digitale APS-format. Så det er stamfaren, vi har her til stort set det, vi går og arbejder med i dag. Så er der sket nogle udviklinger senere hen med nogle mindre chips eller sensorer i flere forskellige formater. Vi er her ved Danmarks eneste permanente udstilling af hologrammer. Og hologrammer er den sidste nye form for tredimensionel fotografi. Det er rigtig, rigtig populært både hos børn og voksne at se disse her tredimensionelle billeder, som man skal arbejde lidt for at se, fordi de ændrer sig, at der er måske to eller tre motiver i samme hologram. Det er meget populært. Problemet med at forfære har jo altid været det, at man skulle lys nok til, og indendørs var det ikke muligt.
Men her kommer man på en kemisk opfindelse i det, man bruger et pulver, som er magnesium, omkring år 1900, og finder ud af at kunne brænde det af, samtidig med at man lukker den op for kameraet. Og magnesium, når det brændes af, så giver det en rigtig, rigtig skarp lysmængde. En af de negative følger ved det, det er, at det giver en masse røg og flammer og sod. Og der er mange huse, der er brændt ned på grund af, at man ikke har haft styr på de her flammer, som har stået ud for de her afbrændere. Man finder så ud af at gøre magnesiumpulver til og valse det ud, som det ligner alufolie. Det er stadigvæk magnesium, der er inde i dem. Og så spærer man dem ind i en almindelig glaspære, altså det, man kalder en Edison-kolbe på det tidspunkt, og så kan man kortslutte det igen med strøm. Og derved har man i hvert fald begrænset mængden af flammer og røg og støv. Og også man kan kontrollere lidt mere med mængden af lys med en pære. Vinderbilledet af en præmie på 10.000 kroner er taget af Knud Stritzke fra Berlin. Det er et rigtig, rigtig klassisk billede med en velkendt komposition med det gyldne snit og ikke ret mange ting til at forvirre øjet. Der er bare en ældre dame i en badedragt, som står placeret rigtigt. Og det er så Knuds fortolkning af Til kanten. Og det er de tre dommers vurdering, at det var det bedste billede i alt, hvad der er indleveret. Det vi ser her bag os, det er jo så kasseapparat, en billig form for fotografiapparat. Vi får tit stillet spørgsmål, hvornår blev det hver mands ejer fotografer? Det at anskaffe sig et kamera, det var dyrt, og det var også dyrt i brug. Så det var primært velhavere, eller folk, som sagde, jamen jeg vil godt bruge en månedsløn eller to på at købe et kamera. Så folkekamera, selvom det er meget udbredt det her, så vil jeg sige, at det bliver egentlig først i 1963, hvor Kodak lancerer sit Instamatic-kamera, at det bliver hver mands eje. Da Kodak i 1963 lancerer sit Instamatic-kamera, løser man en helt masse problemer, som fotografen førhen har været stillet over for. Det var et problem at lægge filmen i kameraet. Det var et problem at rulle frem, og samtidig kunne man tage flere billeder oven i hinanden, og det kunne få falsk lys. Det løser Kodak ved at lave en lystæt filmkassette, som kan lægges i kameraet uden besvær. Og de fremstiller også et rimeligt billigt kamera. Og med det, så begynder folk at tage billeder, fordi det bliver nemt. Og med det gør det også, at fremstillingsprisen falder. I begyndelsen var det i 60'erne var det sort-hvide billeder, men ret hurtigt kommer farvebillederne til at vinde indpas også. Og jo flere billeder folk de tager, jo lavere bliver stykprisen. Og så går det lige pludselig stærkt med at forfære, så det bliver hver mands eje. Der er selvfølgelig nogle kameraer i 50'erne og 30'erne, som også er folkekameraer, men jeg vil våge den påstand, at det er egentlig først i 60'erne og 70'erne med Instamatic-systemet, at folk sådan rigtig tager det til sig, og det bliver til at komme til for penge. Ja, der er jo sket en rigtig, rigtig stor udvikling fra de første billeder, altså fra daguerreotypiet fra 1839 frem til, skal vi sige, til 1960'erne. Derimellem har man da selvfølgelig været en rivende udvikling. Men en af de store milepæle i fotohistorien, det er, at efter 2. verdenskrig, der kommer japanerne til Europa og ser alt det teknik, vi har gået opfundet både i England og Tyskland. Og de får nogle af de der kameraer med hjem og kopierer dem. Det er de nemlig rigtig, rigtig gode til. Og sender en masse kopivarer på markedet i begyndelsen af 60'erne og slutningen af 50'erne. Og det er noget værre skræmmende i starten, men det finder de hurtigt ud af at forbedre det.
Og i dag er der jo ikke et eneste tysk fabrikat tilbage. Det er Leitz, som er i samarbejde med Panasonic. Og så roller jeg Voigtland og navnet, jamen det er så købt på licens. Men der foregår ikke nogen decideret produktion i Tyskland længere. Endnu et billede, som også falder rigtig, rigtig godt i min smag, det er ikke premieret på nogen måde, og det er heller ikke særlig højt honoreret hos dommerne. Men jeg synes, det er så fantastisk billede med action i, en hund, der plasker igennem vandet. Det er taget af René Roalf. Vi har brugt det som pressebillede, fordi der er rigtig godt blikfang i det. Og det er ikke bare et tilfældigt skud, fordi jeg ved, at René har brugt rigtig, rigtig mange billeder sammen med hunden for at lave den helt specielle effekt med noget vandpjaskeri. Omkring år 2000, 2001, 2003 udvikles der stadigvæk analogkamera. Det er så i det, man kalder APS-formatet, som er en afart af 24-36-formatet, for sådan lige det halve format. Men den digitale medie- og kameraudvikling, den foregår med en rivende hast. I 2001 er vi allerede oppe på 1,9 megapixel. Og 2002 er Nikon med et digitalt kamera på 6 megapixel. Efterhånden så begynder alle kameraerne jo at ligne hinanden, og sådan ser det ud i dag. Men vores besøgende har jo en rigtig stor oplevelse ud af det, at de kan se, at det kamera, de rendte rundt med for 3-4 år siden, allerede kom på museum. Og man undrer sig over, at der kun er 5 megapixel i 2005, og den er så udviklet til 2007 med 7 megapixel. Og i dag, ja. Hvad er minimum der? Det er vel 12 eller 15 eller 17 megapixel eller 18 megapixel i en telefon. Jeg ved ikke, det går rigtig, rigtig stærkt. Og omkring år 2005, 8, 10 stykker, der er vi nået til det punkt, hvor at det digitale medie har overhalet det analoge kvalitetsmæssigt. Det er lidt sørgeligt at sige, men en fantastisk udvikling. Så man kan ikke lave så gode billeder analog længere, som man kan med digital. Der er så mange muligheder i de filer der, og de fylder så meget, at de informationer, man kan hente ud af dem, det giver nogle billeder uden lige. Og så kameraerne er jo kodet på forhånd sådan til at give gode billeder, så det vil sige, alt andet lige, så får man meget, meget bedre billeder, men i gennemsnit, men man fik analog, fordi analog, der vidste du ikke, hvad du kom hjem med, men det gør du jo stort set, når du har et digitalt billede, fordi man kan kalde det frem og se det. Hvordan ser det ud? Nå, jamen, det var lidt for lyst. Jamen, så kan man korrigere, og så få et, der er bedre. Og det er først lige startet. Det store udvikling foregår jo nu med mobiltelefonerne. Med at få en ordentlig billedkvalitet frem i dem. Men der er mange, der bare accepterer mobiltelefonens kvalitet, og de har den med altid. Det er også en af de kæmpe fordele. Og så gider man ikke at slave rundt på et større kamera, der fylder osv. Og når det skal lægges op på de digitale medier og platforme, så behøves kvaliteten jo ikke være så god. Hvorfor har vi så kaldt udstillingen til kanten? Ja, først og fremmest har vi interesse i at lave en censureret fotoudstilling. Men dernæst skulle vi have fundet en titel. Vi har rigtig, rigtig mange, der kommer og gerne vil udstille hos os. Og kvaliteten af de fotografer, der kommer, kvaliteten af de billeder, som fotografen kommer med, svinger en lille smule. Og jeg siger altid til dem, at vi skal have noget, der kan sælges til pressen. Altså noget, som fanger den almindelige beskuers interesse. Og så skal man helt ud til kanten. Ikke over kanten, men helt til kant. Og det er egentlig sagt til fotograferne, det er der, I skal ud. Altså forundring og begejstring af billeder.
Og den session har vi kørt igennem tre gange nu med til kanten. Og den tredje gang her var det med den allerstørste tilslutning, der har været rekorddeltagelse. Så det er vi rigtig, rigtig glade for. Man videreudvikler så denne pære til at få magnesium ud i nogle lange tråde, og så lukke ilt ind til at nære forbrændingen. Og det er altså stadigvæk en pære, en engangspære, så når man skudt den, og den er blitzet, så smider man den bare væk. Blitzpæren blev overtaget af den elektroniske blitz omkring 1960-70. Og i dag er der stort set indbygget blitz i både i mobiltelefoner og kameraer og alt, hvad man får af nye digitale apparater. En meget populær serie, det er nemlig også tilladt at sende serie ind til konkurrencen, til kanten. Det er en serie på tre billeder, fotograferet af Michael Brüsch. Det er billeder fra en grusgrav og de gamle maskiner, som står der. En rigtig, rigtig flot montering. Og det er jo egentlig, foruden de tre billeder, så får man en fjerde billede ved, at de hænger tæt sammen. Et andet sort-hvid billede, som også holder rigtig meget af, det er taget af Håkon Strøm fra Sverige. Og der er også i hvert fald i bogstaveligt talt lidt kant på den, ved en kant ud til vandet, og med en enlig lygtepæl, der står der. Der er ikke nogen mennesker på, men det sætter stadigvæk nogle tanker i gang med, hvor er det lige henne, og hvad sker der her, og hvorfor er det uskarpt. Og den svage brunlige tonering gør jo også det, at det giver billedet hen på noget gammelt. Og hvordan ser fremtiden så ud for Danmarks Fotomuseum? Ja, det er et spørgsmål, vi kun kan gisne om. Vi lukker med udgangen af 2016. Herning Kommune vil ikke finansiere os længere. Og uden et økonomisk fundament fra en kommune, kan man ikke eksistere som en kulturel institution. Vi leder derfor i øjeblikket efter en anden kommune, der vil tage over. Vi har mange kontakter. Der er også mange, der jo gerne vil have os af kommuner. Men når det kommer til det finansielle, så er det ligesom interessen ikke er der. Vi er også interesseret i at komme et andet sted. Et andet museum, som vil varetage vores samling. Alternativet er en afvikling, og det vil sige, at alt skal leveres tilbage, som er lånt eller deponeret. Og så skal der sælges af samlingen, og resten skal måske smides ud. Det er en kulturhistorisk katastrofe af format, hvis Danmarks Fotomuseum ikke får lov at eksistere og overleve.